vilja det gärna komma här till att man kappas mittlen till professionella och utlandet? Ja, det kommer vi till. Det är inte vi vill 100% vi har att göra det. Hur spelar till att hitta finns en professionell domare hem till förr till styrke och vektlifting? Han är en internationell domare. Han kan faktiskt döma VM som vill eller vi börjar där. Så här kan stöj simpelthen få skill på ringen. Jeg synes, det er en lidt sjov historie. For 1,5 års tid siden var jeg med min søn op på fisketur her på Færøerne. Og den første aften, vi er her, der får jeg en mail fra Færøerne om jeg kan komme og uddanne nogle dommer for dem ved førstkommende lejlighed. Og jeg sender så en mail og siger, vi mødes i Torshavn i aften. Det første Færøerne vil have en skipperkapping under IBF og under USF. Hese Færøerne låser dem med, og det mest at vi der finner dopingkontroll på plass, og så har vi gjort sånn at vi tar en A-dommere hjemme til FM første 3 årene. Det er for simpelthen å lære oss opp hvordan vi gjør kontroller, utstyr, klær og alt det som det bruker litt av vi, og bare som helst, det her var en høy standard. Der findes 50 tæt beskrevne regelsider om, hvad styrkeløft er igen. Men det, man kigger efter, det er jo sjovt nok egentlig, om der bliver begået fejl. Fordi man kan ikke gøre andet, end at gøre det rigtigt. Der er også mange andre ting, man skal se på i bænkpres. Der skal man se på, om man får strakt armene ud, med stangen ikke går ned. Og der er rigtig mange regler i dødløft på samme måde. Der er 9 forskellige regler, man kan få et underkendt løft for igen. Så man kan sige, at man sidder sådan og kigger i en rundkreds på det hele for at se, om man får det hele med. Og så afgiver man sit enten godkendte eller underkendte forsøg bagefter. Og der er jo 3 dommer, så hvis der er 2, der godkender, så er det godkendt løft. Føringar har vist seg være øyne størster, og eisen til det kommer til einstakning og utrått, så er det gåer. Vi har nekvar gåa litt der som har gått potentiale, og vi kommer ut i verden. Vi kommer at markere første plass enn helt sikkert.